Man ved jo godt, at historien bevæger sig i cykluser, og på et eller andet tidspunkt, så er der en bestemt tankegang, der kommer tilbage i nye gevandter. Og nu oplever jeg bare på mine ældre dage, at mine unge tanker, de blomstrer igen hos ungdommen til min store forbavselse. Man kunne lige så godt være blevet skrottet, men sådan ser det ikke ud. Mit skaberi, det er jo noget, der bare hele tiden foregår, ligesom en flod. Men så en gang imellem, så kan man bryde ud i sang eller bryde ud i drama, når man vil henvende sig til omverdenen på en anden måde. Og jeg kan da godt se, at når dramaerne står sammen og er blevet læsedramaer, så er det en form for biografi. De afspejler jo den bevægelse, der har været i mit eget liv. Jeg følte det som en nødvendighed at skrive et drama, da jeg begyndte på efterårket, fordi det var sådan en epidemitid, hvor særlige grupper blev udskammet. De har AIDS, fordi de har gjort sådan og sådan. Og så følte jeg, nej, vi er nødt til at være sammen om det her, fordi det er ikke bare nogle særlige grupper, det er vores kultur som sådan, det er civilisationen, der beror på forbrug og forbrugerisme. Så jeg ville hellere lave sådan en meget bredere civilisationskritik, sådan at vi alle sammen kunne blive ramt. Det har jo fået sådan en fornyet aktualitet, fordi dengang havde AIDS, og nu har vi abekopper og pandemier og alle mulige viruser, der har så travlt med at formere sig. Jamen, jeg er da forbløffet over, at de virker, at disse læsedramaer er så aktuelle. Ikke kun fordi jeg har skrevet dem i løbet af mit liv, men fordi jeg faktisk er inspireret af olde, tusse gamle kvinder. Jeg har engang interviewet oraklet i Delphi, og jeg har oversat den første kvindelige forfatter i verden, ikke fra sumerisk, men Inanna, og hymnerne til hende. Og når man går tilstrækkeligt langt tilbage i tiden, så bliver det helt moderne. Altså, så er der en visdom at hente, som jeg har sådan ladet mig inspirere af. De kvindeskikkelser, der optræder i dramaerne, det er jo kvinder, der har søgt kærligheden på deres egne personlige betingelser. Så derfor ligger deres liv ofte i periferien af normaliteten. Og det er der jo også mange mennesker, der gør nu om dage. Men jeg har altid skrevet om de der alternative kvindeliv, som har inspireret mig. Jeg har jo også altid været inspireret af det globalt politiske, hvad vi gør ved verden, og hvordan de her kvinders liv spiller ind som spejle. Det er kvinder, der spejler den historiske udvikling. Der har jo altid været pest og kolera og krig og nød, og Lou Andrea Salomés budskab om at give sig hen til det uvisse. Det går aldrig af mode, fordi angsten vil altid være der. Og den må man leve med og leve igennem, og man kommer ikke af med den, fordi så er man ikke et menneske. Ja, jeg vil suge af verden, jeg vil spise af verden, og jeg har altid ville tage den ind. Og jeg ved slet ikke, hvordan jeg skulle leve uden. Hvordan skulle jeg leve uden historien, uden de historiske skikkelser, uden litteraturhistorien? Hvis jeg skulle være foruden, så ville jeg være helt fortabt.